Hej folk. Jeg hører faktisk stadig rigtig tit om, hvad er det en veganer spiser, og er det ikke dyrt, og man kan heller ikke bare lige lave sådan en mad. Man kan jo ikke lave sådan en lille ostemad eller noget. Så jeg tænker, at der er faktisk behov for den her lille video stadig i dag. Så jeg vil bare dele, nu hvor jeg har faktisk en rigtig god køleskabstid, i forhold til nogle basisvarer, som jeg førhen spiste, ikke vegan, som jeg nu har veganske alternativer til. Og der vil jeg sige, selvfølgelig er der vil altid være noget, man kan lide, og noget, man mindre kan lide, og den smagssag, og en prismæssig sag, osv. Men ting, vi har herhjemme, for eksempel som pålæg, vil jeg lige vise dem 2 sekunder. Men først vil jeg sige, det er også vigtigt at huske, en agurkemad, en tomatmad, en kartoffelmad, en avocadomad, alt det her, det er jo vegansk. Der er rigtig meget brød i supermarkedet, og både råbrød og det lyse brød. Det er faktisk vegansk, det er mere bagerbrød, man skal holde øje med. Så vi har allerede den ud af verden. Og der er plantemargarine i stort set alle supermarkeder. Der bruger jeg og kan bedst lide naturligt. Og det er altså den her. Den kan både fås i Netto og Fakta og Kvickly. Den er vist overalt. Også i Føtex. Men Føtex har også sin egen. Den her koster 18 kroner i de fleste butikker. Men Føtex har en egen til 15 kroner. Men den kan jeg faktisk ikke lige så godt lide. Den synes jeg minder om smør. Så det er en smagssag, kan man sige. Og jeg kan godt lide chili, både på mad og i mad, så det har vi tit hjemme. Sådan en bøtte køber vi i Lidl, der smager ligesom på pizzeria, rimelig god, til jeg tror det er 18 kroner. Så har vi sådan en smørost, det er en neutral en, den findes også i 3 andre varianter med noget urt og noget svampe eller et eller andet. Vi har bare en neutrale fra, og det var Lidl. Den er sådan lidt i den dyre ende på lægen, men det er jo en okay stor bøtte også, synes jeg. Til er det 23 kroner, og så har vi sådan noget her, pålæg her, fra Netto, til jeg tror det er cirka 15 kroner for falafelpålæg. Og så har vi sådan noget, der imiterer lidt noget basis skinke, smager selvfølgelig ikke som skinke, men jeg kan godt lide det. Og man kan selvfølgelig også krydre og putte løg og sennep og salat og alt muligt andet i vegansk mad, for at gøre det lækre og mere smagsfyldt, ligesom man gør med normalt sandwich, ikke? Basilikumspølser også er der en variant, og så har de Lidl deres egen version lidt. Det er faktisk min yndlings, og den er sjovt nok billigst. Den koster 10 kroner, eller 11-10 tror jeg. Og så kan man også få sådan en bønnepaté, det er i Netto. Den er altså stedet til 15 kroner, det koster 12 kroner i starten, men ja, alt stiger jo. Det er min yndlingsbønnepaté, der findes forskellige butikker. Det er bare min favorit. Peanut butter er for det meste, vist altid vegansk. Du kan endda finde vegansk Nutella i Lidl. Den er beskidt. Nej, den er engang. Til 23 kroner, mener det er. Jeg synes, det smager bedre, end jeg husker normal Nutella gør. Syltetøj, om det er jordbær eller alt muligt andet. Det plejer ikke at være, hvis jeg nu grisegelatin i. Det plejer at være pektin fra frugt. Så det plejer også at være i orden. Man kan også snart få oste i de fleste supermarkeder til 15-17 kroner per pakke. Men vi er oftest over i den neutrale smagsende. Og de er ikke altid de bedste til at smelte. Men det kan bruges. Jeg kan lide det. Jeg er tilfreds. Vi har selvfølgelig yoghurter. Vi har mælk. Det er min yndlingsmælk. Det er så en af de dyre. Men det er vores dyreste vane. Lige nu har jeg fundet Netto til 15 kroner. Men de koster op til 23 kroner i Kvickly og Føtex. Så den er peberet. Men jeg synes, det smager bedre end god gammeldags sødmælk fra en ko. Så den er jeg bare hooked på. Og så er der tilsat B12 jordbakterie. Det kan jeg godt lide. Og det er vitamin. Og så er der også frugtyoghurter. Og du kan finde is. De her, de er lidt dyre, de nye. Dem har jeg lige fundet til 15 kroner stykket små. Men jeg har set på Facebook, vi skal selvfølgelig prøve det. Og så er der sådan her is til cirka 30 kroner i Netto fundet. De var også fundet i Netto. Og ja, du kan det finde chokolademus, der er vegansk. Det er så fra Kvickly. Jeg tror, sådan nogle to her koster, jeg ved ikke, knap 20 kroner, måske mindre. Jeg er ikke helt sikker på de her. Men mums, det er det. Ikke for tit, fordi så bliver jeg også tykke som mig. Og bønner kan en veganer også altid spise og så videre. Så det er faktisk ikke så svært. Og alt frugt og grønt og ris, kartofler og det meste pasta derude. Så du kan sagtens lave nemt, billigt, dyrt mad. Ligesom det mad, du var vant til førhen. Du kunne lave det fancy, du kunne lave det ikke så fancy. Dyrt, billigt, godt, mindre godt. Det samme kan en veganer gøre. Så det var det. Og jeg håber ikke, jeg snakker for stærkt, for det ved jeg godt, jeg har en tendens til. Men det er lige så meget, fordi jeg har ikke så meget hukommelse på telefon. Så det skulle gå stærkt. Så over and out. Jeg håber, I er blevet inspireret. Hey!